Der hvor du kommer tilbage til det her med det frie menneske. Det frie menneske vil i endnu større grad kunne realisere den her novelty i sig selv, hvis de havde deres basale behov dækket. Ja, det er fundamentalt enige på. Altså, og det handler jo i bund og grund om selvrealisering, og Maslow, han er jo meget fint inde på det, altså i hans pyramide form. Altså. Og det virker som om, at folk ignorerer det. Altså, som om, at politisk set og samfundsudvikling set, der har vi fuldstændig ignoreret den der opdagelse, eller den beskrivelse af hvad menneskeheden er. Ja, ja. Jamen, vi er jo blevet tabt et eller andet sted i den her forbrugerisme, materialisme, individualisme, som har... Altså, jeg bliver ved med at vende tilbage til det, fordi jeg har altid gået og tænkt over det. Nu tænker jeg over det på en anden måde, det er i hvert fald sådan, jeg oplever det, at i høj grad kan man enten klandre almindelige mennesker for, eller bare sådan engagere dem i det tanken om, at det har været et valg. At man ligesom er medansvarlig for at have købt den løgn, eller levet det liv, sprunget med over de lave gærer. Når nu det ligesom, altså alle mere eller mindre gør det, ikke? Altså en ting er at sige, at jeg er klar over, at der findes en groupthink omkring det her, og jeg forsøger at forholde mig til den, men det er ikke helt det samme som, at man bare kan melde sig ud. Jamen det er en af de ting, hvor jeg tror, at vi bør begynde at få folk til, i hvert fald individer til at lukke øjnene mere op. Det er, når jeg ser sådan noget som Occupy, når de står og laver de der håndtegn, og når de står og laver den der menneskelige råber og sådan noget. Det er jo fint nok at bruge den slags værktøjer for dem, som kan abstrahere fra det. Dem, som ikke lader sig rive med af den der groupthink. Men det er ekstremt farligt at bruge de værktøjer, fordi de mennesker, der er kaldte mentalt svagere, dem, som ikke har den her kritiske tænkning, for dem er det bare medøveri. Og der at have sådan et værktøj iboende i din aktivitet, det gør, at du i virkeligheden tager del i det, du selv kæmper imod. Så det handler om at få den slags fjernet. Det skræmmer mig, at mennesker, som vil en forandring, falder så meget i det samme med Zeitgeist. Han kan have den bedste intention i verden, Peter Joseph, det ved jeg ikke. Eller om han bare prøver at manipulere sig til et eller andet personligt gevinst. Men det, at han får så mange followers, og at han har kørt så meget på patos. Ja, det er en religion, altså. At det bliver pseudo-religiøst, og at det bliver totalt medløberisk, og hvis man stiller spørgsmål til noget af det, han siger, dogmatisk, så kommer hele hans fucking flok og flamer til døde. Altså, de kommer med trusler på din privatperson. Og der er det, at hvis man som kaldte guru eller bevægelsesleder ikke engang kan styre det, jamen, så falder man jo i den samme grøft.